Nej. Hvad så, drenge? Vi kan næsten ikke se noget, men vi sidder rundt om et bål. Ja, vi hygger. Vi har øl. Vi har mjød. Og der er et bål. Vi havde mjød. Og der er vikinger. Vikinger. Og man kan ikke se noget som helst. Alt er helt sort. Vi havde noget mjød. Vi havde noget mjød. Vi har nogle vikinger. Vi havde nogle vikinger. Vi har noget mjød. Jeg har øl. Jeg har også noget. Vi har brugt mjød på vikinger. Vi har selv brugt en viking. Vi har brugt en viking. Sej. Det lyder mærkeligt, men okay. Ja, men hvis man er rigtig viking, består man også af et vis antal dele alkohol. Jo, det er den gamle ædder. Er det ikke sådan noget med, at du tager et menneske, så lægger du det ud?